Hej, jeg hedder Jakob, og nu skal jeg vise dig, hvordan jeg fikser squatten på mine klienter, når jeg kan se, at benene falder indad. Og squatten er jo en fantastisk øvelse til at få bygget muskulatur op i hele underkroppen, men også rigtig godt til at styrke alle muskler omkring rygsøjlen, maven og ryggen. Stort set hele kroppen. En anden god ting ved det er sådan en helkropsøvelse, der tager fat i mange muskler på en gang. Og det har en konsekvens, at kroppen den udskiller masser af væksthormoner og testosteron som følge heraf. Så det er godt for sådan, den generelle sundhed og den generelle fedttab og muskelopbygning. Jeg starter med at vise øvelsen, som den skal se ud. Så du kan se her, at jeg kommer hele vejen ned. Knæene er fuldstændig bøjet. Knæene kommer frem foran fødderne på den her måde. Og holder ryggen i et ordentligt lillesvej. Jeg skal ikke herned og bøje derop til på den her måde. Derefter rejser man sig op på den måde. Så bevægelsen, det er vigtigt at komme hele vejen ned i bunden af bevægelsen, for knæene fremad. Det der så ofte sker, det er at når man skal rejse sig op, eller også på vejen nedad, det er at knæene falder indad. Det vil se sådan her ud. Og som udgangspunkt, det er når leden de kommer i de her yderpositioner, medmindre det er noget, man gør bevidst, så vil det ofte, disponeres for at få ondt forskellige steder. Så det skal rettes. En måde, som jeg retter det på, det er simpelthen ved at sige, okay, problemet er, at benene falder indad. Lad os øve os i at registrere, hvornår vi er inde, hvornår vi er ude. Fordi at der er ofte, når man laver den her fejl, så lægger man ikke selv mærke til det, før man får det påpeget af andre. Så nu skal vi lære at fornemme, når leden er det rigtige sted, og når ledet er et forkert sted, i forhold til, hvad vi nu siger, at hvordan squatten skal udføres. Så måden man gør det på, det er, at man enten så sidder man og holder fast i et håndtag, det må man meget gerne, eller så sætter man sig helt ned, ligesom jeg gør. Det man gør, man starter på den her måde, står i den her position, og så fører man knæene indad og udad. Så i virkeligheden er det en rotation inde i hofteledet her. Så bare øver os i at mærke, nu er vi på vej indad, nu er vi på vej udad. Når man kan det, går man lidt dybere ned, kører indad og udad. Og til allersidst hele vejen ned, øver sig at komme ind, øver sig at komme ud af. Udgangspunktet er, der er ikke noget som helst forkert i at være herinde. Noget som kroppen kan finde ud af. Men problemet er, hvis det sker under meget tung belastning, og det sker, fordi man simpelthen er for svag. Så det at sidde og øve sig i at kunne bevæge ledene fra side til side, registrere, hvornår er vi det ene sted i forhold til det andet. Det er et rigtig godt udgangspunkt til at også kunne mærke det aktivt, når man er i gang med at lave squatten med ekstra vægt på. Så der er intet som helst galt med at squatte. Knæene skal frem foran fødderne. Man skal helt ned i kælderen, for at virkelig tage fat i ballerne. Men hvis knæene skal falde ind af, så er det noget, man skal gøre bevidst. Før man generelt som udgangspunkt er stærkere og godt styr på sin krop, så er det smart at bare lære at gøre det på den simple måde. Knæene peger i samme retning som fødderne. Så kan man altid være mere avanceret på et andet tidspunkt. Men mere om det i en senere videoblog. God weekend, og ses og komme ud og squat lidt.